Hej og velkommen til dagens episode, hvor vi i dag er i Fredericia på Montjassa Park. Vi skal i dag ind og snakke med Gustav Marcussen fra Fredericia, som har en god karriere bag sig. Vi glæder os helt vildt, så let's go. Hvordan har det været det der med at være afrykker fra første division? Og så I har haft en start, ligesom ligger i midten af Superligaen. Jeg ved ikke om I havde forventet at ligge så højt over fra start af. Nej, det havde vi jo nok ikke. Det er sådan lidt, det kan blive lidt fugl eller fisk, når man er sådan førstegangsoprykker. Der er ikke nogen, der ved. Det eneste vi vidste, det var i hvert fald, at der nok ikke var nogen, der ville have nogle forventninger til os. Der var nok mange, der havde tænkt, at vi ville tabe. Alle kampe, der ville være underdogs i alle kampe, hvilket vi jo stadig er. Men heldigvis så fik vi jo, udover første halvleg mod Nordsjælland, så fik vi vist, og har stadig gjort det, at vi kan være med mod alle hold. Så har vi jo selvfølgelig tabt nogle kampe, men vi har også vundet fortjent, synes jeg. Og jeg er egentlig glad for, at vi ligger, hvor vi gør. Det der jo sådan er lidt ikke paradoksalt, det er vel, at vi kommer lige fra en sæson, hvor vi har vundet en masse. Vi er realister og sådan noget, men vi er jo ikke tilfredse med et point. Vi vil vinde hver gang. Lige meget, hvem vi møder. Så sådan, ja, vi er tilfredse, når man kigger på sådan alle aspekterne i det hele, men vi vil altid gerne med. Har I ændret meget på jeres tanker om både spil på banen og mentaliteten og sådan noget, efter I ligesom er rykket op fra første division? Der er selvfølgelig nogle ting, man justerer lidt på, fordi at niveauet er bedre heroppe, ikke? Men jeg synes, det Fredericia DNA, vi viste hele sidste år i første division, det har vi vist nu. Det er også det, som gør, at vi får de point, vi har fået. At vi er gode på kuglen, at vi tør spille, og at vi er fremadrettet direkte og så videre. Ikke? Vi presser nok lidt mindre, end vi gjorde sidste sæson, men det spillet på kuglen, det er vigtigt, at vi beholder. Ellers så kommer vi problemer. Så det har vi bestemt taget med. Men vi har også respekt for modstanderen. Og så det er jo sådan måske lidt blandt. Jeg kunne godt tænke mig at høre om, hvilken trøje du har båret, som ligesom har haft størst betydning for dig. Af de klubber, du har været i, eller nu ved jeg ikke, om du har været på ungdomslandshold. Ja, men man kan sige, det er selvfølgelig lidt svært. Du sagde jo selv ungdomslandshold. Jeg har fået debut for 21-landsholdet, hvilket var en stor bedrift for mig. Ikke? Det var jeg virkelig stolt af. Så det er nok en af de trøjer, jeg er mest stolt af. Den har mine forældre derhjemme. Men ellers er der jo også nogle fede klubber, jeg har været heldig at spille i selvfølgelig, ikke? Og den jeg bare sidste sæson og kunne hjælpe Fredericia til en oprykning betyder også virkelig meget for mig, og har også sådan en af dem derhjemme selv. Det er nok lige de to, der sådan falder mig i øjnene her, når jeg skal tænke på det. Det bliver simpelthen nødt til at kigge spørgsmål, jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er sgu fair. Hvordan har det været personligt for dig at gå op i Superligaen? Det var fedt. Det var virkelig fedt. Jeg ved sgu ikke, om det var det, jeg havde turde drømme om, da jeg skiftede til Fredericia. Der tror jeg mere, at jeg tænkte, at det ville være et springbræt til måske at kunne blive solgt, hvis man gjorde det godt og sådan noget, ikke? Så det, at vi lige pludselig stod der efter den første halv sæson, sidste sæson der, og egentlig lå nummer 2 med 6 point ned til Horsens, så begyndte man jo at tænke, okay shit, hvad er det, vi er i gang med her, ikke? Der begyndte det at gå op for os, at det kunne ske. Og så var vi ude og tabe de første kampe efter jul der, og så bliver man selvfølgelig lidt nervøs. Så kommer jeg point med Horsens, og så på en eller anden måde får vi bare hanket op i os selv igen, og går tilbage til det der fremadrettede fodbold, der ungdommen i fodbold, synes jeg, sådan meget ubekymret umiddelbart, og så vi jo søgt tilbage. Det var helt sindssygt at rykke op, jo, og så kan man sige, så gjorde vi det jo her på stadion på den sygeste måde, hvor vi jo egentlig slår videre over 5-1, men jeg er ret sikker på, at OB eller Horsens er i gang med at blive uafgjort, eller hvad var det, tabe til, eller vinde over OB, hvilket jo gjorde, at vi matematisk stadig skulle lige spille lidt mere. Og det er så i sidste sekund, at de så scorer OB, og alt går bare helt amok. Det var sindssygt.